Kære alle sammen, hjertelig velkommen til. Vi har jo den her konkurrence kørende, og det er den konkurrence, jeg egentlig gerne vil godt slag for. Man kan vinde den her fine landsholdstrøje, skænket af Danmarks Basketballforbund. Det er en landsholdstrøje, som herrerne har spillet i, og så har de alle sammen skrevet under på den, fået autografer fra hele landsholdet. Og det kan altså blive din. Det eneste, du skulle gøre, det var at sende billedet ind til os, eller ind til mig. Og i det billede, der skulle du tage en tus, og så skulle du lige skrive BB efter et hashtag DK4. Lidt ligesom tilfældet er, og eksemplet er her. Og her, lidt, jeg ved ikke, hvad for en udgave, der er kønnest. Men der har været sådan lidt, hvad nu, og hvem skal gøre det? Hvorfor gør I det ikke selv? Så tænker jeg, ja, hvorfor gør jeg det egentlig ikke selv? Jeg vil da også gerne have den her trøje, og hvis der ikke kommer nogen bedre bud, så snupper jeg den. Så jeg har derfor taget den opgave, og du hjælper mig, Michael. At, jamen, du får lov at skrive her på mit flotte, knap så solbrune bryst. Og så fyrer du den bare af med hashtag yesak. B, B, D, K. Ej, det er flot. Ærgerligt, man ikke selv kan skrive helt derop. Og så er det jo så, at du skal tage et billede af det. Og det gør Michael så også for mig. Får man taget. Husk at smile. Ja. Og billedet, som du har hashtagget BBDK4, det sender du så på e-mail til basket@dk4.dk, altså basket@dk4.dk. Det skal vi have cirka den 6. september. Når jeg siger cirka, godt nå det lige sidst på dagen. Der er ikke lige sådan en deadline der. Men bliver det den 7., så når du altså ikke at komme med. Gør du til gengæld det, så er du med i lodtrækningen om det her. Det er det eneste, det kræver, det er et billede, og så er du med i lodtrækningen.